Godt, nu vil jeg bare vise jer, hvordan CD-ord den virker i praksis, når man er i gang med at skrive, for at kunne tjekke, om man faktisk egentlig har skrevet det, som man godt mener, man skulle skrive. Når man kigger heroppe øverst, så kan man se, at der er forskellige valgmuligheder. Og læs op under skrivning, den kan man slå til eller fra. Lige nu er den slået til her, som læs ord og sætning. Og nu vil jeg lige prøve at vise, hvordan det fungerer i praksis. Meget hjælp som i hverdagen, siger den. Efter jeg har sat punktum, den læser hver ord op, når man trykker på mellemhustasten, og til slut så læser den hele sætningen op. Det er en rigtig god feature, som jeg tror mange har brug for, hvis man sidder og har lidt svært ved at finde ud af at stave, eller få strikket sætninger sammen, som giver mening.